De seneste år har flere og flere danske virksomheder øget deres vækst og produktivitet ved at digitalisere. Men der er stadigvæk mange virksomheder, som endnu ikke er kommet i gang. Det vil DI gøre noget ved. Som virksomhed prioriterer man sine kerneopgaver, og det betyder, at strategiske beslutninger og investeringer, der vedrører digitalisering, ofte bliver udskudt. DI's digitale mentorkorps vil dele ud af den viden, som Danmarks førende virksomheder har opbygget. Derfor har vi håndplukket nogle af Danmarks skarpeste ledere til at være mentorer. Mentorerne har alle det til fælles, at de har stået i spidsen for en digital transformation i deres virksomhed. Som medlem af DI har du mulighed for at få en digital mentor, for at både du og mentoren får mest muligt ud af sparringen, matcher DI jeres profiler og problemstillinger. Vores mentorer er eksperter i mange forskellige digitale områder, blandt andet inden for salg, ledelse, IT-sikkerhed, automatisering, eksport og hvordan du får de rette kompetencer til din virksomhed. Mentorerne tilbyder både korte sparringsforløb om konkrete problemstillinger og længerevarende forløb med strategisk fokus. Sammen kan vi gøre Danmark til verdens førende digitale nation. Kontakt DI og bliv matchet med en mentor, der kan hjælpe din virksomhed mod en digital fremtid.